inspireret af et opslag, der kom i går, og har også flere gange fået kommentarer på opslag i samme dur. Og det er den her med, hvordan man egentlig får sig selv skubbet ud over rampen og gør noget, som er lidt svært at komme i gang med. Det kan være en kostændring, det kan være bevægelse, det kan være at passe på sig selv, det kan være bare i det hele taget at implementere noget nyt. I dag der tænkte jeg faktisk selv her til morgen, da jeg stod op og tænkte, at jeg vil faktisk rigtig gerne ned og træne. Og så alligevel så skete der nemlig noget, fordi så lavede jeg sådan en, kom til at tænke på sådan en øvelse med min udfordring, det var, om jeg skulle komme ned og træne. Og man kan sige, det ville kræve af mig at komme i tøjet og komme ud af bilen og komme afsted. Men lige pludselig, så kom jeg til at tænke en hel masse ting. Så nu laver jeg lige en cirkel mere og kalder den P2, altså problem 1 og problem 2. I problem 2, der skete der det for mig, at jeg begyndte at tænke, hvad med min energi senere, hvis jeg tager ned og træner fra morgenstunden? Hvad tænker min søn? Hvad siger min kæreste? For ham er det meget det her med morgenmaden. At vi ikke spiser morgenmad sammen. Og så kom jeg sådan til at tænke på, at lige pludselig så brugte jeg en hel masse energi og tanker og tid på at tænke over, hvordan skal jeg så energiadministrere senere? Hvad siger min søn? Bliver han nu ked af det? Og så videre. Og hvad siger min kæreste? Og hvad med morgenmaden? Det her med, så det sidste dag i vores ferie, så får vi ikke spist morgenmad sammen. Hvordan er det lige? Og så kom jeg sådan til at tænke lige pludselig, at jeg brugte jo meget mere tid på at tænke de her tanker, fordi der kom alle mulige andre tanker også. Så brugte jeg lige pludselig alt for meget energi og alt for mange tanker i forhold til at komme i tøjet og komme ud af bilen og komme afsted. Så hvis den her øvelse, hvis det kan hjælpe dig, hvis det kan inspirere, så lad mig høre, skriv en kommentar, skriv til mig. Jeg har den på skrift, hvis der er nogen, der har brug for det, så bare lige skriv til mig. Og ellers så tusind tak, fordi du gad at lytte med.